Velkommen til. Det vi skal forklare nu, det er, hvordan man forbereder sig på online undervisning hos IconoCap. Jeg har fået en mail fra PTC, og i den her mail, der kommer noget tid før kurset, sådan en lille bekræftelse, og så kommer der også på selve dagen sådan en friendly reminder som den her. Hvis man kigger lidt på den, så vil der være hernede i mailen en class preparation guide, og så en join your class. Og det er faktisk en god idé noget tid før lige at gå ind i den her preparation guide og se, hvad er det egentlig, at der står herinde. Og der beskriver man lidt, at man skal have nogle browser, enten Google Chrome, eller Mozilla, eller Microsoft Edge. Men vigtigt det er, at man ser, at man har adgang til Training Central, det vil sige den webside, hvor man gør det, og Class Day Portal, altså steder, hvor at vi har vores ting liggende. Så det vi kan gøre, det er lige prøve at trykke på Training Central først, og se, om der skulle være adgang derindtil. Og når vi har gjort det, så får vi sådan et login her. Det er rigtig fint. Det, der er meget, meget vigtigt at huske, det er, at man skal have en PTC-account for at kunne logge ind. Og har man det, så bruger man selvfølgelig den. Og har man ikke, så kommer man herind og siger, at vi gerne vil lave en ny account. Og det kan vi forklare om i en anden video, hvordan man gør det. Men det er simpelthen bare at køre igennem og lave en basic account derinde. Derudover så er der også Class Day Portal, den kan man lige klikke lidt på og se, kommer vi derind. Og det ser ud til, at der kommer vi også ind, og det er selvfølgelig samme sted, at man har sin e-mail og login, og så vil man komme ind og få adgang til kurset derinde. Så det er på plads, men når nu vi har gjort det, så skal man samtidig bruge en Amazon AppStream applikation. Og det er altså en god ting, at den downloadet først, og det gør man her. Og ved at klikke, ved at downloade den her, og det er sådan en system requirements, men her der downloader man selve appen, og den tager man herfra. Og så kommer man ind på AppStream, og den kan man downloade her, og så er den installeret. Og det er vigtigt, at man gør det, for den tager lidt tid lige at installere. Når man har fået de ting på plads, jamen så, når tiden nærmer sig, så vil jeg sige sådan en halv time før kurset, der er det en god ting at gå ind og sige join your class. Fordi der er nogle ting, der lige skal sætte op først. Og det er så rart, når de ting, de sådan er gjort. Og her så logger man sig ind med sin e-mail og sin password, og så kommer man ind, og derinde vil jeg forklare jer, hvad I så skal gøre. Når man har logget ind med sit e-mail og password, så får man sådan en student guide herinde, hvor man siger select class, access student guide og connect to class environment. Og det første man ser, det er, at der skulle meget gerne stå, at her har vi et kursus, der er klart, og det har man selvfølgelig valgt, der er kun det ene, men der kunne jo være mange. Og det næste, man gør, det er, at man går i Student Guiden, og den ligger så her, og det er selve træningsmaterialet, som man så kan åbne. Og når man åbner det, så får man en PDF-fil op, hvor hele kurset ligger i. Man kan selvfølgelig godt gemme den på sin desktop, men jeg anbefaler, at man tager den her og kører den over på en anden skærm. Så vi skal have to skærme, når vi arbejder med det her. Her kan man se hele kurset og hele manualen, der ligger hernede, så man kan arbejde med den. Man kan lave markup, man kan skrive tekster i den, man kan gøre alt muligt. Den ligger altså simpelthen hernede i det her segment. Så den ryger over på en anden skærm. Vi tager den lige her og flytter den over på en anden skærm. Sådan. Så sidder den derovre. Og det vil sige, at nu vil vi egentlig gerne connect til vores class environment. Og det gør man her. Og når man gør det, så siger den, jamen det er klart til at blive brugt. Og den link, man skal bruge, den ligger hernede. Og det kan godt se lidt pushy ud, men her har vi altså et link, vi skal sige copy to clipboard. På det link her, så skal vi ned og starte vores Amazon AppStream. Så det er sådan en lille smule omstændigt lige indtil man får tingene i gang. Og så går vi herind og paster det her link ind i den her AppStream, og så siger vi connect. Og så går der op til, ja, et par minutter kan der faktisk godt gå, nu gik den hurtigt den her. Så er vi inde i Amazons AppStream, men lige første gang, der kan den faktisk godt være op til 5 minutter om at stå og ligesom gør sig klar. Og herinde har vi mulighed for at starte forskellige ting, men det vi ønsker at starte er selvfølgelig en greve parametric. Så det gør vi, og I vil se, at den kommer lige så stille op og starter op nu. Mens den starter op, så vil jeg lige prøve at køre det andet billede herhen, så vi kan se vores manual her. Og jeg prøver lige at gøre den lidt mindre, så bedre kan se det. Herinde i manualen, der vil være nogle kurser, vi skal igennem. Og typisk så står der her, man skal lave en ny assembly og så videre, og så vil der stå, hvor henne parten den ligger henne.
Og det vil sige, at den ligger altså her i exercise 1, eller den ligger i sheet metal exercise 2 folderen, der hedder machine assembly. Og det vil sige, at hvis vi prøver at gå ind i vores AppStream her, så har den nu startet en parametric. Vi vil se, at den kommer rigtig, rigtig fint op og kører egentlig, så man ikke tænker over, at man sidder på sådan en virtuel maskine her. Men nu har den startet op. Her har vi en kræve parametric. Og så vil jeg sige open, og så skal jeg så finde mit sheet metal, der ligger så her. Og så hedder der en sheet metal 1, og så hedder den exercise 2, og så vil den ligge her machine assembly. Så åbner jeg den, og så er jeg i gang med kurset. Så sådan fungerer det, så man henter filerne der, og man går tilbage i sin PDF-fil der, som vi har lagt over på den anden skærm, og så ser, hvordan tingene er der, og hvad man skal gøre i de enkelte tilfælde. Så det her, det er Amazon AppStream, som kører fornuftigt, kører rigtig godt, og det er sådan, det fungerer.